Vi skal lytte til Guds ord, og det skal handle om prøvelser og fristelser. Det skal handle om de ting, som kan gøre det svært i vores hverdag. Så det er det, vi skal høre om i dag. Der var en kristen dame, som gik ind i en butik for at handle, og hun betalte med en 100 kroner seddel, men hun fik tilbage, som om hun havde betalt med 500 kroner. Og det opdagede hun først, da hun kom hjem, så opdagede hun, at hun havde mange flere penge, end hun faktisk havde med hen til købmanden. Og så må vi jo spørge os selv, var det en velsignelse fra Gud, eller var det en fristelse? Og der er måske nogle kristne, som vil vurdere forkert i det her. Og så tænkte jeg, at det er godt at kende Guds ord. Det er godt at vide, hvornår det er en fristelse. Godt at vide, hvornår det er en velsignelse. Godt at vide, hvornår det er en prøvelse eller en kristusledelse. For det giver alt sammen mening alt efter, hvad det er. Men hvis vi tager fejl, så kan vi gøre livet sværere for os selv, end det er nødvendigt. Og derfor er det godt at kende Guds ord. Vi skal starte med at slå op i 1. Peter kapitel 4 og vers 12-16. 1. Peters brev kapitel 4 og vers 12-16. Der står sådan her. I kære, I skal ikke undre jer over den ildprøve, I er ude for, som var det noget fremmed, der skete med jer. Men glæd jer, når I deler Kristi lidelser, så at I også kan juble af glæde, når hans herlighed åbenbares. Hvis I bliver hånet for Kristi navns skyld, er I salige, for herlighedens ånd, Guds ånd, hviler over jer. Men ingen af jer må lide som morder eller tyv eller forbryder, eller for at gå en andens ret for nær. Men hvis nogen lider som kristen, skal han ikke skamme sig, men gøre Gud ære med det navn. Amen. Så Peter han siger her, at vi skal ikke undre os, hvis vi kommer ud i lidelse, hvis vi kommer ud i trængsler. Og så skælder han lige op, så siger han, hvis det er jeres egen skyld, og hvis I gør noget, der er forkert over for en bror eller en søster, eller over for et andet menneske, så er der ikke noget ære i det. Men hvis I lider for Kristi skyld, så må I ikke undre jer. Han siger, I skal ikke undre jer over den ildprøve, I gennemgår. Så Peter han vil gerne, at de kristne her, at de ved, hvad det er, der foregår, når de har det svært. Der er ikke noget værre, end at stå i store trængsler. Der er ikke noget, der er værre, end at stå i problemer til halsen, og så ikke vide, hvorfor. At det hele er meningsløst. Og derfor skriver Peter til de her kristne, I skal ikke undre jer, selvom det er svært. Det er i de romerske provinser, hvor de kristne de lider under forfølgelser. Vores liv går jo op og ned. Der er gode tider, og der er dårlige tider. Samtidig er vi ovenpå, og samtidig så har vi masser af problemer. Og en ting er sikkert som menneske, det er, at du vil få problemer. Og når du bliver kristen, så kan man samtidig opleve, at der bliver endnu flere problemer. Sådan er det for nogen, i hvert fald. Så Gud har ikke lovet os en dans på roser. Og de her mennesker, som Peter skriver til i de romerske provinser, da de blev kristne, hvis de troede, de havde problemer før, så opdagede de, at efter de var blevet kristne her i de romerske provinser, så fik de endnu flere problemer. Men det de opdagede, det var, at Gud var med i alt, også når det var svært. Så den Gud, vi har, når vi er på bjerget, det er også den Gud, vi har, når vi er i dalen. Amen. Han er med. Jeg blev frelst ind midt i 80'erne og kom til tro. Og jeg blev frelst ind midt i den her såkaldte vækkelse, som var på det tidspunkt, nemlig fremgangsteologien. Herlighedsteologien. Og jeg ved godt, at for unge kristne, der kan der være mange ting, som holder os til Jesus. Der kan være fællesskabet, der kan være lovsangen, der kan være mange ting. Men noget af det, som skete for mig, det var, at Guds ord åbnede sig for mig. Og jeg elskede Guds ord. Jeg har ikke kunne læse i Bibelen, før jeg blev frelst og blev døbt med den hellige ånd. Men jeg kom ind midt i den her krig, der var for og imod herlighedsteologien. Hvor de kristne, specielt fra USA og også i Afrika, begyndte at love dem, der blev kristne, at de ville få guld og grønne skove. Og det jeg opdagede, det var, at den her form for kristendom, det var et slag i ansigtet på dem, som ikke kunne klare det. Det var et slag i ansigtet på de svage.
og på de syge, på de fattige, på dem, der ikke kunne producere den tro, som kunne gøre dem rige og fremgangsrige. Det blev svært for dem, der ikke kunne følge med. Og så skete der selvfølgelig også det, at vækkelsen kom jo ikke. Og i kølvandet på det her, så havde de her menigheder tilbagegang. Der kom skandaler, og der kom konkurser. Fordi den her form for tro var faktisk ikke af ånden, og den var ikke i forhold til Bibelen. Og ret tidligt, der kom jeg til at se, at hvis vores menighed kom til at bestå kun af det pænere borgerskab, kun af de rige, kun af dem, der kan klare sig, så har vi gået fuldstændig fejl af evangeliet. For en menighed skal jo bestå af mennesker, som har brug for Jesus. Jeg har sagt det før, Jesus han siger, de fattige har I altid hos jer. Og det siger han ikke nedladende. Han siger bare, at der vil altid være mennesker i menigheden. Vi vil altid bestå af mennesker, som har brug for Jesus. Som har et behov for Jesus på alle mulige forskellige måder. Det vil vi aldrig vokse fra, for der vil altid være en tilstrømning af kristne, som har et behov. Mennesker, som har et behov for at møde Jesus. Så hvis vi nogensinde fik en fremgangsteologisk menighed, hvis vi nogensinde fik en menighed, der kun bestod af dem, der var noget, så kan vi være sikre på, at vi var gået fuldstændig galt af evangeliet. For evangeliet er for mennesker, der har brug for Jesus. Amen. Og menigheden er et sted for mennesker, der har brug for Jesus. Jeg kan også huske en gammel kristen, fra jeg var helt ung, som altid så op til dem, der var noget i samfundet. Han sagde sådan her, han sagde, hvis ham der blev frelst, så vil der virkelig ske noget. Hvis ham den rige der, han blev frelst, så vil der ske noget. Hvis ham der politikeren, han blev frelst, så vil der ske noget. Og jeg tænkte sådan dengang, det er det modsatte af, hvad evangeliet er. For evangeliet er jo, at Gud han tog det, som intet var. For at vi ikke skal tage ære, men for at Gud kan få ære af det, han gør i verden i dag. Amen. Det er jo sådan, det er. Så vi vil jo altid være mennesker, der har brug for Jesus. Man siger, at et menneske har brug for 3 ting, for at kunne klare sig igennem hverdagen. Og de 3 ting, det er overskuelighed, håndterbarhed og mening. Jeg skal kunne overskue mit liv. Hvis det bliver for kompliceret, så får jeg det svært. Jeg skal kunne håndtere mit liv. Hvis jeg ikke kan håndtere det, så går jeg ned i en depression eller med stress eller noget andet, fordi at jeg har virkelig brug for, at jeg kan overskue og håndtere mit liv. Og det tredje, det vigtigste, det er at der er en mening med mit liv. Hvis jeg taber de ting som menneske, og endnu mere, hvis jeg taber de ting som kristen, så bliver det rigtig svært. Jeg kan gå igennem meget, hvis bare jeg kan se en mening med det. Og når Peter skriver til de kristne her, så skriver han, I skal ikke undre jer over den ildprøve, I gennemgår. Han giver dem mening, han siger, I skal ikke undre jer. Han siger, der er en mening med det. Og hvis han stod her i vores menighed i dag, og du er begravet i problemer til halsen, så vil han sige til jer, der er en mening med dit liv. Der er også en mening med de ting, som kan være svære i dit liv. De her mennesker, de her kristne i de romerske provinser, de har mistet overskueligheden og håndterbarheden, forstået på den måde, at de stod magtesløse. De var under stærk forfølgelse, og de kunne ikke gøre noget. De havde én ting tilbage, det er det Peter giver dem. Mening med deres liv, og mening med deres trængsler, og mening med forfølgelserne. I skal ikke undre jer. Daniel han siger sådan her i 12:10, det behøver jeg ikke at slå op. Mange skal blive lutret og renset og prøvet. De ugudelige handler ugudeligt og forstår intet, men de indsigtsfulde forstår. Så Daniel han siger, at når vi står i prøvelser, så er det ikke for, at vi skal stå uforstående, men så er det for, at vi som Guds børn skal forstå, hvad det er, der sker. At vi skal finde mening. Sommetider så tror jeg, at vi beder os fri fra noget, som Gud ikke har tænkt sig at fri os ud fra. Jeg tror, vi misforstår. Vi beder Gud om at fjerne nogle omstændigheder, eller ændre på nogle situationer, og så opdager vi, at det gør han ikke. Måske fordi det ikke er hans mening at gøre det. Måske fordi det her det er en del af det liv, du skal leve.
Og så tror jeg på andre områder, at vi finder os i ting, som vi ikke skal finde os i. At vi lader stå til. At vi siger, at Gud har slået os med det ene eller det andet, hvor i virkeligheden, at vi skal proklamere Guds kraft over vores liv. Og sige, Gud han helbreder, han udfrier, han hjælper, han frelser. Amen. Så det er godt at kende Guds ord, og det er godt at forstå og have mening med, hvad det er for et liv, jeg lever. Hvornår Gud han udfrier mig ved et mirakel, og hvornår Gud han hjælper mig igennem en svær situation, så jeg kommer stærkere ud på den anden side. Der er forskel på trængsler, og der er forskel på prøvelser og fristelser, for eksempel. Hvis vi prøver at slå op i 2. Korinther kapitel 8, fra vers 1-5, så står der sådan her: Brødre, vi vil gøre jer bekendt med den nåde, Gud har vist menighederne i Makedonien. Peter han skrev til de kristne i de romerske provinser, og Paulus han skriver her til de kristne i Makedonien. Under stor prøvelse og trængsel er jeres overstrømmende glæde og dybe fattigdom strømmet over i den rigeste gavmildhed. For de gav efter evne, ja over evne. Det kan jeg bevidne. På eget initiativ har de indtrængende bedt os om at måtte være med i gaven til de hellige. De gjorde ikke blot sådan, som vi havde håbet. Nej, de gav sig selv ved Guds vilje, først til Herren, og så til os. Så vi har bedt Titus om at bringe indsamlingen hos jer til afslutning. Amen. Her der står i en anden oversættelse, der står, at de har stået prøve i megen trængsel. Så her har du en menighed, der har stået prøve. Der var engang en, der sagde til mig, jeg spiller lotto. Hvis jeg vinder i lotto, så giver jeg en stor gave til menigheden. Det var flot. Det synes jeg, det var rigtig flot. Jeg er sådan set mere interesseret i, hvad du giver nu i din fattigdom, end jeg er interesseret i, hvad du giver, hvis du vinder en stor præmie i lotto. For det er i vores hverdag, det er i det, vi står i her, at Gud han prøver vores tro. Han prøver jo ikke den rige, der giver sin overflod, men han prøver os i vores hverdag. I hverdagens overvældende kedsomhed. Så ud af deres overvældende glæde, ud af deres dybe fattigdom, kom der en rigdom på gavmildhed. Og i det, der stod de prøve midt i deres store trængsel. De var drevet af Guds vilje, hvor de var her. Så vi kan hurtigt gøre op med den her tanke, at min tro beviser sig ved, at jeg ikke har prøvelser, at jeg ikke har trængsel, at jeg er rig, at jeg er fremgangsrig. For her der siger Paulus, at prøven den blev bestået midt i deres fattigdom, midt i deres trængsel, midt i deres forfølgelse. Og det er netop her, at vores tro prøves, og at vi kan stå i prøvelserne. Så Peter han skriver til menighederne i de romerske provinser, og Paulus skriver til menighederne i Makedonien. Og det de skriver om, det er, at de her kristne ikke må tro, at de er kommet uden for Guds vilje, fordi de prøves. Men at de må have en overbevisning, at de må se, at Guds mening er også i det her. Vi kan nemt, når vi har det meget, meget svært, komme til at forestille os, at vi ikke er i Guds vilje. Og både Paulus og Peter skriver til de kristne her, I må ikke tro, I er faldet ud af Guds vilje. Midt i det, I oplever, så er I i Guds vilje, og Gud har jer i sin hånd. Amen. Og det samme budskab må lyde til den her menighed i dag, uanset hvilken situation du står i, så betyder det ikke, at du er kommet ud af Guds vilje. Det betyder bare, at Gud han vil være med dig. Enten så vil han fri dig ud af din situation, eller også så vil han være med dig igennem din situation. Så du må ikke undre dig. I 1. Thessaloniker 2:4, det behøver jeg ikke at slå op, der står der sådan her: Vi er af Gud agtet værdige til at få evangeliet betroet. Således taler vi ikke for at tækkes mennesker, men Gud, som prøver vores hjerter. Så Paulus han siger, at jamen, det er et præmis for den kristne, for Guds barn, at Gud prøver vores hjerter. Der er ikke noget underligt i det. Gud prøver vores hjerter. David han sagde også, jeg ved, at Gud han prøver mit hjerte. Og han siger til Salomo, tjen Herren af et helt hjerte og en villig sjæl, for Gud prøver
hjerter. Så Gud, han kender alt, hvad der rører sig i mig, og alligevel så prøver han vores hjerter. I Jeremias 20:12, der står der, herskers herre prøver den retfærdige. Så her vil jeg også gerne gøre det op, at Gud, han prøver ikke den uretfærdige. Gud, han prøver ikke den, der ikke kender ham. Han prøver ikke hedningen. Men Jeremias, han siger, at herskers herre prøver den retfærdige. Så når vi er ude i prøvelser, så skal vi vide, at det er noget, Gud, han gør i forhold til sine børn. Og det er noget, han gør for, at vi skal se, hvem vi er. Den, der tror, at han prøver os for, at han skal ligesom se, hvem vi er, den tager fejl. For Gud, han kender os. Herre, du kender mig og ser mig. Du prøver mit hjerte. Det er det, Jeremias siger. Han siger, du kender mig. Gud, han kender alt i mig. Så når han prøver mig, så er det ikke for, at han skal se, hvem jeg er. Det er ikke for, at han skal se, om jeg nu kan stå, eller om jeg falder. Han har talt selv min hovedhår. Vi kan ikke skuffe vores Gud. Nej, han gør det for, at vi selv skal se, hvem vi er. For at vi kan nå til erkendelse af, hvem vi er. Prædikeren, han siger sådan her, og det er et meget underligt skriftsted, men han siger sådan her. Det er for menneskenes skyld, at Gud kan prøve dem, for at de selv kan se. Og de næste ord, dem tør jeg næsten ikke at sige, men for at de selv kan se, at de er dyr, siger han. Det er sådan lidt voldsomt. Men det er for menneskenes skyld, at Gud prøver dem, for at de selv kan se, hvem de er. Ikke for, at Gud kan se. Så når Gud prøver sine børn, så er det for, at vi skal nå til en selverkendelse. Og for, at vi skal vandre videre derfra i en vækst. Det er ikke for, at han skal afsløre os. Vi kommer ikke ud i prøvelser med det formål, at vi skal falde, fordi Gud, han prøver ikke at snyde os. Han prøver ikke sine børn for, at vi skal falde, men han prøver sine børn for, at vi skal stå igennem prøvelsen og komme stærkere ud på den anden side. Så selv når vi fejler, og selv når vi falder, så rejser han os for, at vi kan stå stærkere på den anden side af vores prøve. Dengang da Peter, han fornægtede Jesus 3 gange, der må man jo sige, at det var en prøve, og han fejlede. Han faldt i den prøvelse. Men det var lige præcis den prøvelse, og det var lige præcis det fald, der sparkede ham ind i en stærk tjeneste. Amen. For Gud prøver dig ikke for, at du skal falde, og for, at du skal blive liggende. Men han prøver dig så, at selv når du falder, så kommer du stærkere igen bagefter. Og også med en stærkere selverkendelse. Så modgang er ikke mangel på tro. Som kristne her i Vesten og også i Danmark, så tror vi samtidig, at Gud, han er ligesom vores mor. Alt hvad vi peger på, det får vi. Jeg vil have den cykel, og jeg vil have den bil. Men Gud, han er ikke helt sådan. Modgang er også en nødvendighed i vores vækst. Job, han siger sådan her, hvis Job kan sige det, han siger, som guld går jeg frem af hans prøve. Der er ikke nogen af os, der har oplevet det, Job har oplevet, men selv Job kan sige på den anden side, at den prøve, jeg har været igennem, der går jeg frem som guld bagefter. Jeg er et andet menneske, jeg er et forvandlet menneske, jeg har vokset en vækst i Kristus, når jeg går igennem en prøve. Prøv at se, hvad Jakob siger i Jakobs brev, kapitel 1. Er I med? Jakob, kapitel 1. Og fra vers 2 til 4, der står sådan her. Mine brødre, I skal kun regne det for glæde, når I kommer ud for prøvelser af forskellige slags. I ved jo, at når jeres tro prøves, skaber det udholdenhed. Og udholdenhed skal føre til et fuldkommen værk, for at I kan være fuldkomne og helstøbte, og ikke stå tilbage i noget. Og i vers 12 står der, salig er den, som holder ud i prøvelse, for når han har stået sin prøve, vil han få livets sejrskrans, som Gud har lovet dem, der elsker ham. Amen.
Så han siger her fra vers 2-4, at vi skal regne det for lutter glæde, når vi kommer ud i alt slags prøvelse. Det kan jeg godt have lidt svært ved indimellem. Det er ikke altid det nemmeste. Men så siger han igen, jamen der er en mening med dit liv. Der er en mening, når du har det svært. Der er nemlig et formål. Og han siger her i 2-4, at når vores tro prøves, så skaber det udholdenhed. Vi bliver udholdende mennesker. Og udholdenhed fører til fuldendt værk, for at vi kan være fuldkomne og helstøbte og ikke stå tilbage i noget. Så når vi er i prøvelser, så har det et formål. Det har et formål at gøre os til fuldkomne eller udholdende mennesker. Og det har det formål at gøre os til helstøbte kristne. Så din tro har ikke nogen betydning. Din tro er ikke noget værd. Det eneste, der er noget værd, det er din prøvede tro. Det er den tro, der er blevet prøvet igennem modstand og svære situationer. Og så siger han, at den prøvede tro, den giver os en sejrskrans, når vi kommer hjem til Herren. Amen. Så I må ikke undre jer, når I har det svært. Der er et formål, og der er en mening med det. Paulus han siger sådan her til de ældste i Efesus, hvordan jeg har tjent Herren i al ydmyghed og under tårer og prøvelser. Og Peter han siger, om vi så skal bedrøves i mange slags prøvelser. Det er bare for at sige, at Paulus og Peter var ikke supermænd, men de stod begge to i deres tjeneste i prøvelser og i tårer, og vil gerne fortælle det til menigheden. Paulus han siger om diakonerne, at de skal være værdige. De må ikke være tvetungede, de må ikke være fordrukne, de må ikke søge skamlig vinding, men med ren samvittighed skal de bevare troens hemmelighed. Og så siger han, og disse diakoner skal også, ligesom alle andre tjenere, først prøves. Så der er ikke nogen, der slipper for prøve. Heller ikke prædikanterne. Og slet ikke Peter og Paulus. Paulus han siger, hils Apelles, den prøvede i Kristus. Han siger til Timotheus, stræb efter at stå frem som en, der kan stå prøve. Han siger endda om Timotheus, jeg har ingen med et sind som hans, der oprigtigt vil drage omsorg for, hvordan det går jer. Alle søger deres eget, og det er jo sådan en god beskrivelse af den vestlige verden. Alle søger deres eget, og ikke det, som hører Kristus til. Men hans prøvede troskab kender I. Amen. Så her var en, der havde stået prøve. Så når vi taler om tro, så taler vi om prøvet tro. Og jeg tænker ikke så meget på dem, der forlader menigheder, fordi der var en, der ikke lige hilste på mig i dag. Eller en, der har trådt mig over tæerne. Eller jeg har en fornemmelse af, at der er nogen, der snakker om mig. Men at jeg har en tro, der virkelig har tålt mere end bare modsigelse. Men også har tålt modstand. Prøv at se 1. Peter, kapitel 1 og vers 6. 1. Peter 1, 6 til 8, der står sådan her. Der skal I juble, skønt I nu en kort tid, hvis det skal være, må lide under prøvelser af mange slags. For at jeres tro, der er mere værd end det forgængelige guld, der dog prøves i ild, kan bestå sin prøve og blive til pris og herlighed og ære, når Jesus Kristus åbenbares. Ham elsker I uden at have set ham, ham tror I på uden at se ham, men I skal juble med en uudsigelig forklaret glæde. Så vi skal juble, selvom vi nu må opleve mange slags prøvelser. For vores tro bliver lutret i ild og kan stå prøve og bliver til pris og herlighed. Så for Gud, der er vores prøvede tro langt mere værd end guld. Så når vi står hjemme hos Herren en dag, hvad er det så, han siger, der bliver til vores herlighed, eller der bliver til hans herlighed? Der er jo mange aspekter i det kristne liv, men hvad er det, der bliver Guds herlighed, når vi kommer til at stå derhjemme? Det er vores prøvede tro. Det er vores prøvede tro, der bliver Guds herlighed, når vi står derhjemme. Ikke noget andet end det. Jeg ved godt, at det kristne liv består af så mange ting. Der er så mange aspekter i det kristne liv. Men der er én ting, der bliver til Guds
herlighed. Det er din prøvede tro. Amen. Amen. Det er din prøvede tro. Så selv når han ikke udfrier dig, så vil han være den fjerde mand i ildovnen i dit liv. Så vil han være den, der står sammen med dig. Så vores foreløbige konklusion, det er, at når det er tro, eller når det er prøvelser, så er de fra Gud. De er ikke for, at han skal opdage, hvem du er, for han ved, hvem du er, men det er for, at du selv skal se. Og den prøvede tro skal styrke dig, og rense dig, og ludre dig, og give dig mening, for at du kan blive en helstøbt kristen, og vinde din sejrskrans, når du kommer hjem i himlen. Du skal blive til Guds pris og herlighed og ære. Eller rettere, din prøvede tro skal. Og der er forskel på det og så fristelser. Hvis vi prøver at slå op i Jakobs brev, det første kapitel og vers 13. Og når vi læser det her, så kan vi se, hvorfor det er vigtigt at kende forskel på de to. Jakob 1, 13-15. Der står sådan her, men ingen, som bliver fristet, må sige, jeg bliver fristet af Gud. For Gud kan ikke fristes af det onde, og selv frister han ingen. Når man fristes, er det ens eget begær, der drager og lokker en. Når så begæret har undfanget, sætter det synd i verden, og når synden er vokset op, føder den død. Så når det gælder fristelser, så må vi ikke sige, at Gud frister os, for Gud frister ingen. Mens prøven kommer fra Gud, så kommer fristelsen fra Satan. Og det er to meget forskellige ting. Det er Satan, der frister. Paulus han siger for eksempel i et ægteskab, I må ikke unddrage jer hinanden, for at Satan ikke skal friste jer. Satan fristede Jesus. Prøv at se, hvad Paulus siger til Thessalonikerne i 1. Thessaloniker kapitel 3. 1. Thessaloniker kapitel 3 og vers 5. Der står sådan her. Da jeg derfor ikke længere kunne holde det ud, sendte jeg bud for at få besked om jeres tro. Om fristeren skulle have fristet jer, og vort slid skulle være forgæves. Ser du, mens prøven, den handler om, at du må stå den igennem, og at du må vokse i erkendelse af Kristus og i styrke, så har fristelsen det ene formål at få dig til at falde og blive liggende. Og Paulus, han blev bekymret for Thessalonikerne, og han siger, jeg vidste ikke, om fristeren skulle have fristet jer, og vores slid skulle være forgæves. Altså om menigheden skulle være gået til grunde, fordi Satan havde lykkes med at friste menigheden. Så fristelsen har det ene formål at ødelægge dig, at få dig til at falde, og så at du ikke rejser dig igen. Så fristelsen har det formål, at du skal miste troen. Jesus han siger, våg og bed for, at I ikke skal falde i fristelse. Så Satans formål med fristelse er, at du skal falde i fristelse og ikke rejse dig igen. Guds formål med troen, eller med prøven, det er, at du skal stå igennem prøven, fast i troen. Så det er to vidt forskellige ting. Fristelsen drager og lokker i forhold til dit eget begær. Det betyder, at det du bliver fristet med, det er jo selvfølgelig det, du selv har en svaghed overfor. Det er så nemt for os kristne at stille os op på prædikestolen og så tale imod alt det, som frister alle jer, der sidder her, hvis det ikke frister mig. Og jeg har sagt det før, jeg vil sige det igen. En stor fristelse, det er kirkekagen. Det er den kage, som er til kaffen efter gudstjenesten. Det er en af de største fristelser, der findes. For hvorfor nøjes med et stykke, hvis man kan nå at tage 3? Og det er lige præcis her, at Gud han deler fårene fra bukkene. For det er klart, at Gud han frister dig ikke med vin og brød, hvis det er lagkage, du kan lide. Og det gør han jo ikke. Det er nemt, når der er vin og brød for dig, at kigge ud over forsamlingen og sige, jeg prøver lige at se, hvordan de går til bordet og smæsker sig. Men til næste møde, så er der lagkage. Så er det dig, der står først i køen. Og det er dig, der tager 3 gange. Fordi det er der, din svaghed den er. I Jesu lignelse om sædmanden,
Så siger han, at der er nogen, der tager imod Guds ord med glæde, men det slår ikke rod, fordi at de falder fra i fristelsens stund. Og det er et meget alvorligt ord, fordi fristelsen vil komme, også til dig og mig. Fristelsen kommer til alle kristne. Ikke bare én gang, men igennem hele livet. Og vi er så glade, at vi tager imod Guds ord, men lige i det øjeblik, vi bliver fristet, så falder vi fra. I 1. Korinther 10, der er der nogle meget vigtige oplysninger omkring fristelsen. 1. Korinther 10, 13. De fristelser, der har mødt jer, er kun menneskelige, og Gud er trofast. Han vil ikke tillade, at I fristes over evne, men vil sammen med fristelsen også skabe en udvej, så I ikke bukker under. Først så siger Paulus her til korintherne, de fristelser, I har mødt indtil nu, det er kun menneskelige, de er ikke åndelige. Og vi ved om korintherne, at de var meget menneskelige. De var meget egoistiske. Så jeg vil også godt sige, at kirkekagen, det er ikke en åndelig fristelse, det er en helt almindelig menneskelig fristelse. Og jeg ved godt, at vi har en tendens til at åndeliggøre de her ting, og vi er i en vældig kamp imod satans magter. Men vi vandt, vi tog ikke kage nummer 3. Og så siger Paulus til os, nu skal I lige høre, det har intet med åndelig kamp at gøre. Det er helt almindelige menneskelige fristelser. Så tag og skil dem op. Så er det der hedder åndelige fristelser, hvor Satan selv kommer og frister os over, ikke over evne, for Jesus han siger, at han skal nok passe på os. Men så står der også her, Gud vil ikke tillade, at vi fristes over evne. Men der er den forskel på prøvelsen, at i prøvelsen, der står der, at vi kommer til at stå igennem prøvelsen. Her der står, at sammen med fristelsen vil Gud finde en udvej for os. Sammen med fristelsen. Når vi bliver fristet, så vil Gud sammen med fristelsen finde en vej ud, for at vi ikke skal bukke under. Når det var troen, så var det for, at vi skulle stå. Når det er fristelsen, så er det for, at vi ikke skal bukke under. Sammen med fristelsen. Samtidig så beder vi af Gud om at fri os fra fristelser. Fader vor, led os ikke i fristelser, men fri os fra det onde. Men det er nok mere, led os ikke til, at vi bukker under i fristelsen. Jesus selv blev fristet. Paulus han siger også om sig selv, hvem er skrøbelig, uden at jeg også er det? Hvem er fristet til et fald, uden at det brænder i mig? Så selv Paulus, den her store tjener, han oplevede en fristelse. Ikke bare sådan en lille fristelse med en kirkekage, hvor han gerne ville have nummer 2 kage. Men en fristelse, der var så stor, at det brændte i ham efter frafald fra tjenesten. Så han oplevede det jo også. Så vi må spørge os selv, hvad er det Gud han gør i vores liv, når han sammen med fristelsen finder en udvej? Hvad er det, der sker i os? Og det siger Paulus til Titus, kapitel 2, og vers 11-13. Der står sådan her, for Guds nåde er blevet åbenbaret til frelse for alle mennesker. Og så kommer det, og opdrager os til at sige nej til ugudelighed og verdslige lyster, og leve besindigt og retskaffent og gudfrygtigt i denne verden, mens vi venter på, at vores salige håb skal opfyldes, og vores store Gud og frelser Jesus Kristus komme til syne i herlighed. Amen. Guds nåde er blevet åbenbaret, og den opdrager os til at sige nej til ugudelighed. Det er jo det, der frister os. Til verdslige lyster, og opdrager os til at leve besindigt og retskaffent og gudfrygtigt. Så den udvej, Gud har sammen med fristelsen, det er, at det er det her resultat, han får i vores liv. Opdrager os til at sige nej til ugudelighed og verdslige begæringer. Det er det, der sker i vores møde med fristelsen. Så i mit møde med prøven, der lutres og renses og prøves min tro. Jeg får en prøvet fasthed. Jeg får en stabilitet. Jeg bliver til pris og herlighed og ære, når jeg kommer hjem til Herren en gang. I mit møde med fristelsen, der dannes min karakter, og jeg opdrages af Guds nåde og Guds ånd til at sige nej til ugudelighed og verdslighed. Amen. Og det er her, vi kommer i konflikt, fordi vi ved jo alle, der sidder her, at vi har altid fået det af vores mor, som vi har peget på. De fleste af os. Jeg har altid fået, hvad jeg har peget på i det her moderne kapitalistiske samfund. Stort set. Stort set. Og jeg har hørt i kirken, at Gud er ligesom min mor, og at han giver mig alt, hvad jeg begærer.
Og så er det, jeg er nødt til at sige til dig, at du er et bløddyr. Du har ingen ryggrad. Du har ingen prøvet fasthed i troen. For din tro er aldrig blevet prøvet. Det er kun der, hvor Gud sammen med fristelsen finder en udvej. Det er kun der, hvor at jeg får lov til at opleve, at troen den holder. Og at Guds nåde virker i mit liv. Og at jeg kan gå igennem de svære situationer, fordi Gud holder fast. Det er her, at jeg begynder at opleve, at der vokser en ryggrad ind i mit liv. En troens ryggrad. Så i fristelsen, der handler det måske tit og ofte om, at jeg ikke beder Gud om at fjerne den, men jeg beder Gud om, sammen med fristelsen, at finde en udvej for mig. Så hvis du ligger derhjemme før et lørdagsmøde, og råber til Herren, Herren, lad der ikke være kage med flødeskum i aften. Jeg priser dig, Jesus. Lad mig få lov til at se, når jeg kommer til møde i aften, så er der ingen kage med flødeskum. Så vil du tit og ofte opleve, at når du kommer, så har Herren ikke hørt din bøn. For han har en anden vej for dig. Han vil nemlig gro en ryggrad ind i dit kristne liv. Og han vil gerne, at når du ser den kage med flødeskum, at så kan du stå den imod i Guds kraft. Og I ved godt, at det, jeg siger her, det handler ikke kun om kirkekage, men det handler også om de mere alvorlige problemer. De mere alvorlige fristelser. Amen. At når de nu er der, så kan vi få lov til at opleve, at vi vokser i Kristuslivet i de her ting. Hvis nogen vil gå i mit spor, skal han fornægte sig selv og tage sit kors op og følge mig. Så det vi fristes i, det er vores egne svagheder. Og Paulus han siger sådan her, det vi fristes i, det er i utugthed, urenhed, løsagtighed, afgudstyrkelse, trolddom, fjendskaber, kiv, nid, hissighed, selviskhed, splittelser, partier, misundelse, drukkenskab, svir og det, der ligner det. Det er her, vi bliver fristet. Og det er her, at vores kød er så svagt. Og så siger han også, at i møde med fristelsen, den udvej, vi finder, det er åndens frugt i mit liv. Når jeg kommer ud på den anden side af fristelsen, så er det, der bliver stærkere hos mig, det er kærlighed og glæde og fred og langmodighed og mildhed og godhed, trofasthed, sagtmodighed, afholdenhed. Amen. Det er det, der vokser for hver fristelse, jeg møder. Jeg begynder lige så stille at runde af. Det betyder ikke at slutte af. Det betyder, at jeg begynder lige så stille at indlede indledningen til afslutningen. Jesus, han blev fristet. Der står, at Guds ånd drev ham ud i ørkenen. Og det er stadigvæk det her med mening. Prøv at tænke, at Gud ikke bare slap ham. Og da han havde det allersværest, så kom Satan og fristede ham. Men der står, at Guds ånd drev Jesus ud i ørkenen. Det vil sige, at det var Guds vilje, at Jesus skulle ud i ørkenen. Og her blev han fristet af Satan. Og der er det også vigtigt at forstå, at da han har været i ørkenen i 40 dage, der var det ikke fristelsen. Det er bare en ganske almindelig menneskelig fristelse. Han havde fastet, han har ikke fået noget at spise i 40 dage, så kan vi sige, at det er også fristelsen. Og så vil Paulus sige, at det er bare en ganske almindelig menneskelig ting, ikke at have fået noget at spise i 40 dage. Men efter de 40 dage, så kunne man forestille sig, at Jesus tænkte, nu må Gud tale til mig. Og så var det Satan, der kom og talte til ham. Se, heri bestod fristelsen. At han troede, nu skulle han have en stor, det troede Jesus ikke. Men vi vil tro, efter 40 dage i faste, og at nu skulle Gud endelig tale til mig. Og så viser det sig, at det var Satan, der kom og talte til Jesus. Og det er først her, fristelsen, den starter. Prøv at se 1. Johannes 2:16. Der er 3 skriftsteder her, som jeg godt kan lide. Jeg er bibellærer, så jeg kan godt lide, når der er mønstre, og man kan putte ting ned i sådan kasser og sådan noget. Det er altid. Og 1. Johannes 2:16, der står der om fristelsen sådan her. For alt det, som er i verden, kødets lyst, øjnenes lyst og pral med jordisk gods, er ikke af faderen, men af verden. Så her er der sådan en treklang. Kødets lyst, øjnenes lyst og pral med jordisk gods. Og det her pral med jordisk gods, det kan du også oversætte som, altså det er livets stolthed. Det er det, som jeg er stolt af i mig selv. Det, som jeg selv har produceret i den her verden. Det er mine egne ressourcer. Og Johannes han siger, øjnenes lyst, kødets lyst
og så dit livets stolthed, dine egne ressourcer, det er ikke af faderen, men det er af verden. Så han deler ligesom fristelsen ind i de her 3 kategorier, så siger han, al fristelse i hele verden, det kan deles ind i de her 3 kategorier. Enten er det kødets lyst, eller øjnenes lyst, eller også er det dine egne ressourcer, dit eget, det du kan selv, dit livs stolthed. Og så kommer jeg til at se, I har også hørt andre sikkert prædike om det her, og I må se, om I kan bruge det, eller ikke kan bruge det, men hvis I går helt tilbage til 1. Mosebog, og kapitel 3, og ser syndefaldet. 1. Mosebog, kapitel 3, og ser syndefaldet. Kapitel 3, vers 6. Det er her, hvor Eva bliver fristet. Så står der sådan her, kvinden så, at træet var godt at spise af, og tiltrækkende at se på, og at det også var godt at få indsigt af, og hun tog af frugten og spiste. Så hun oplevede, at det var godt at spise af, det er kødets lyst. Hun så, at det så godt ud, det var tiltrækkende at se på, det er øjnenes lyst. Og så var det godt at få indsigt af. Og det var den sidste ting. Så alle de her 3 kategorier, hvor al fristelse kan lægges ind, der blev Eva fristet, og der faldt hun. Og der blev Adam fristet, og der faldt han. Og så er det spændende at se, da Jesus blev fristet. Vi siger jo, at han er fristet i alt, dog uden synd. Men da Jesus blev fristet, så sagde Satan til ham, lad stenene blive til til brød. Lad stenene blive til brød, så du har noget at spise. Så han fristede Jesus ved kødets lyst. Og Jesus sagde til ham, mennesket skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, som udgår af Guds mund. Og det næste, Satan sagde til ham, hvis du er Guds søn, så styrt dig ned, til der står skrevet, at han skal give sine engle befaling om dig, og de skal bære dig på hænder, for at du ikke skal støde din fod på nogen sten. Det er livets stolthed. Du er jo Guds søn. Du kan jo bare kaste dig ud. Du er jo mere end alle andre. Gud, han skal nok redde dig. Og så siger Jesus, der står skrevet, du må ikke friste Herren din Gud. Og til sidst så siger Satan til ham, han viser ham alle verdens riger, og så siger han, alt det her vil jeg give dig, hvis du vil kaste dig ned og tilbede mig. Øjnenes lyst. Jesus han fik se alt, hvad han kunne få, hvis han bare ville tilbede Satan. Og Jesus siger til ham, vi er bort Satan, til der står skrevet, du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene. Og så er spørgsmålet, som man jo har diskuteret gennem hele kirkehistorien, kunne Jesus virkelig fristes? Eller var han så meget Gud, at det kunne han ikke? Jeg hører nok til dem. Jeg tror ikke, man kan blive beskyldt for falsk lære, om man tror på det ene eller det andet. Men jeg hører nok til dem, der siger, at der var noget på spil her. At Jesus, han kunne godt fristes. Han blev fristet i alt, står der, dog uden synd. Så jeg tror på sin vis, at der var noget på spil her. Der står i Hebræerne 4, til vi har ikke en ypperste præst, som ikke kan have medlidenhed med vores skrøbeligheder, men en, der har været fristet i alle ting, ligesom os. Og han gennemgik nøjagtigt de her også 3 kategorier, som også både Eva og Adam gennemgik, og som Johannes taler om, men uden synd. Derfor måtte han i et og alt blive sine brødre lig, for at han i sin tjeneste for Gud kunne blive en barmhjertig og trofast ypperste præst til at sone folkets synder. Til som den, der selv er blevet fristet og har lidt, kan han komme dem til hjælp, som fristes. Amen. Så han er fristet i alt, dog uden synd. Men når han har oplevet fristelsen, så ved han også, hvad det er, vi går igennem. Og kan komme os til hjælp midt i fristelsen. Så Satan, han kan kun friste, der står jo, at fristelsen, det er ud fra vores eget begær, han kan kun friste den ud fra den svaghed, vi selv har. Og det Satan egentlig gjorde over for Jesus, det var, at han tilbød ham en genvej udenom korset til herligheden. Han sagde til Jesus, jeg har en vej for dig, så du ikke behøver at gå korsets vej og lidelsens vej, for at du kan nå hjem til din herlighed. Og spørgsmålet er, ønskede Jesus den vej? Havde han et ønske om at undgå korset? Og så er det, jeg læser om hans bøn i Getsemane have. Der står sådan her, Fader, om du vil, så tag den her kalv fra mig. Han havde det så svært, Jesus. Så han bad sin far,
hvis der overhovedet findes nogen vej udenom det, jeg skal igennem nu. Og hvis det er din vilje, vil du så føre mig uden om det, som jeg ved, der ligger foran. Han var da kommet i dødsangst og bad endnu mere indtrængende, og hans sved blev som bloddråber, der faldt ned på jorden. Og så siger han til sidst, dog ske din vilje og ikke min. Amen. Den bøn, som vi også beder, når vi er i fristelse, Herre, ske din vilje og ikke min vilje. Så Satan kan friste dig, og han kan friste dig med noget, som du virkelig gerne vil have. Og så kan vi jo finde en undskyldning for at falde i fristelse. Det er jo så nemt for kristne at finde undskyldninger og sige, jamen altså, det var nok den vej Gud ville, jeg skulle. Selvom vi godt ved, det var det ikke. Der er en ateist, som hedder Susan B. Anthony, og jeg elsker, hun har sådan et citat, jeg er helt vild med hendes citat, fordi hun siger sådan her, jeg har det imod de kristne, som mener, at de altid gør Guds vilje, at tilsyneladende af Guds vilje altid stemmer overens med deres begær. Og jeg kan virkelig godt forstå, at hun siger det. Det er sjovt med de kristne, siger hun. De siger, at de følger Guds vilje, men af en eller anden grund, så er Guds vilje, det stemmer altid overens med det, de selv vil, og det, de selv begærer. Og det kan vi jo så tænke over. Men det vigtige her i det sidste, det er, ske ikke min vilje, Fader, men ske din. Og så slutter vi af her. Når vi er i prøvelser, og det er godt at ligesom kunne se, når det er en prøvelse fra Gud, så handler det om, at Gud ønsker og vil give os kraft til at stå prøvelsen igennem. Det er for, at vi skal bestå. Det er for, at det skal give vores liv mening. Det er for, at det skal styrke og rense og ludre vores tro. Fristelsen er ikke fra Gud, den er fra Satan. Fristelsens formål er, at vi skal falde, men Gud vil sammen med fristelsen finde en udvej. Og det, der ikke er meningsløst, det skal blive til mening. Det skal danne vores karakter, og det skal opdrage os til at sige nej til ugudelighed. Og så slutter vi af med det her skriftet, Romerne 8:28. Og vi ved, at alt virker sammen til gode for den, der elsker Gud, og som efter hans beslutning er kaldet. Vi ved, at alt, uanset hvad vi møder, virker til gode. Uanset om det er lidelser, uanset om det er fristelser, uanset om det er prøvelser, så har jeg en dyb tro på, at alt virker til gode. Og det her på dansk, der virker det sådan passivt, som om jeg står bare her, og alt hvad livet det kaster imod mig, det virker i sidste ende til gode. Men egentlig så er det et aktivt skriftsted. Det betyder, at i det liv, jeg lever, i den tjeneste, jeg har, i det, jeg gør for Herren i mit liv, der vil alting sammen med mit liv og sammen med min tjeneste virke til gode. Så jeg er aktiv i det skriftsted. Så i det liv, jeg lever, der vil Gud, der vil alt virke til gode, sammen med mit liv og min tjeneste. Tak fordi I holdt ud. Amen.